Hvad de andre shot? Se far, jeg er en rigtig dreng. Men du skal ikke kigge i kameraet. Nå, hvor? Action. Se far, jeg er en rigtig dreng. Er du klar? Action. Se far. Normal stemme. Ja. Det er lige sådan en brydekamp. Kør. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Og så hovedet på skrå, sådan op ad kinden med den. Ja. Ja. Bam, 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 bam. Jeg har ikke sagt tak endnu, du skal da ikke bare stoppe. Sagde du ikke, det var de første træer, vi kunne se? Øverst klar. Action. Er det væk? Nej. Eller hvad? Action. Ja, det var godt. Klar? Nej. Klar! Husk. Nej, det er on. Okay, så vi stopper der. Det er godt. Ned, Per. Ned, Per. Undskyld. Undskyld. I kan. Nej, ikke så. Nå, okay. Hvad fanden vil du så? Jeg tænker mig, du kunne stå sådan her. Det er jo ikke nede på knæ. Nå, nej. Undskyld. Okay. Klar. Ja. Action. I'm just a girl from Michigan. Okay. Klar. Topmodel. Topmodel. Kan du ikke bare sige action? Action. Det er godt.